Her i Ølsted har der aldrig været en maler. Og en kunstmaler er en unødig, mystisk person, som det gælder at kværke. Det var omtrent forbi med mig, dengang jeg traf Engel. Jeg skylder hende, at livskraften blussede op i mig. Havde det ikke været for al den gode kunsten her i London, så havde jeg ikke holdt ud disse 4 måneder borte fra dig. Jeg tænker bare på, når det bliver vår i Norge, når jeg skal træffe min dejlige lille engel igen.